hej gutter. Det her det er en til episode af sådan noget Minecraft Factions inde på Chaos PvP. Ja. Undskyld for det der dirt, jeg jo siger, men det var fordi, der er nogen, der næsten lige bød 6.000 på noget dirt, som mig og Tobias så, at nogen bød, eller afsædet. Der var nogen, der bød sådan 7.000 på noget lige før, tror jeg. Ja, sådan 6.900 eller sådan noget. Nå, ja. Men mig og Tobias, Tobias han har fået bygget noget mere siden sidst. Det er ikke så langt til Zoom, men stadigvæk. Ja. Jeg ved godt, at jeg ikke har nogen, sådan nogen intro endnu, men det kommer. Ikke Tob? Og du har lovet at hjælpe mig med det. Ja, med at få sat en god en op. Desværre. Desværre, ja. Du kan ikke lide mig. Jeg skal lige drikke noget. Yes. Jeg håber lige nogle af de her kister sætter dem op et andet sted. De er sgu ikke med. Det var sgu dejligt med lidt cola. Yes, noget Cola Zero eller hvad? Jeg kan ikke helt huske det. Lige mig. Ja, lige mig. Jeg tror lige sælger 4.000 for 40. Tobias. Vi skal bruge noget mere træ. Altså noget normalt træ. Kan du gå op og hente sådan noget? RTP eller hvad? Ej, der er stadig ikke sådan en dag til, jeg kan det. Hvad skal jeg? Kan du ikke RTP for at få noget træ? Fordi at hvis de ser, hvor jeg er, kan de jo finde vores sted. Meget nemt. Hvad mener du? Hvis de ser, hvor jeg er, når jeg skriver home. Fordi hvis jeg gør det, så kan vi se, hvordan det ser ud, og hvor de skal hen. Hvis de skal finde vores ting. Så jeg skal bare gå ud og hente noget træ? Ja. Shit, jeg tog lige alt. Nå, det putter jeg bare i kisten. Sammen med spawneren. Okay, nu putter jeg en dirt ind, for hvor den koster 1. Hvis den kommer op på 7.000, bliver jeg glad. Ja, jeg ved præcis, hvor meget jeg får af den, fordi at jeg har 0. Jeg gav dig jo alt i sidste episode, for at vi kunne få den der zombie spawner. Oh shit. Og for jer, der ikke har set sidste episode, jeg synes, I skulle tage og se den, før I ser den her. Der fik jeg vist noget vildt, jeg havde gjort før, at vi startede, fordi vi fandt jo det her, før vi startede. Nå. Går der præcis 24 timer, før man kan vote igen, Tobias? Eller kan man vote lige så snart, at den klokken slår 12? Ej ja, det tror jeg lige så snart klokken slår 12. Okay. Vil du spille indtil klokken slår 12, eller? Ja, jeg ved ikke, om jeg er oppe der, men... Det ved jeg da ikke, om jeg er. Hvorfor er det buttons, du har tænkt dig at bruge til, at vi kan åbne kisterne? Hvad? Hvorfor er det buttons, du har tænkt dig at bruge til at åbne kisterne? Det ved jeg. Det bliver jo meget svært. Ja. For os også. Også for os. Wildness. Du siger bare til, når du kommer tilbage med noget træ, og det skal være i træstykker. Det skal være sådan 32 cirka. Jeg lige... Det kan faktisk godt være, at jeg måske får YouTuber rank. Ikke Tob? Jo. Det kunne være fedt, hvis jeg fik. Ja, hvad er det, man kan få i YouTuber, Tobias? Sikkert et eller andet. Du kender jo den her server. Armor kit. Nej, jeg kender den ikke rigtigt. What? Det er måske bare fedt at have What can YouTubers get in kits? Ja. Nu prøver jeg at finde ud af det. Fire Sword Legend. Thank you. What? Hvorfor skulle en Fire Sword Legend? Jeg tror det er fordi jeg lige spurgte, hvad kan en YouTuber få i kits? Legend, skrev han.
Hey, det er mit cobblestone. Der er en, der TP'er, dude. Og jeg er Oh. helt farm. Hvor er du? Kom tilbage, så trapper vi ham og dræber ham. Eller dræber ham bare. FO'en? Ja. Vi har ikke nogen gode ting i FO'en, vel? Ikke særlig gode. Tingene der er ikke særlig gode. Jeg har ikke mega godt gear tilbage. Ja, han er på vej. Han kommer til at være der, hvor du er. Husk det. Nu håber jeg ikke, han gik. Det gjorde han sikkert. Mhm. Jeg har lige fundet et hus. Mm. Ja, jeg fik en slime balls til 1 krone. Mhm. Fedt. Ups. Ja, han har rykket sig, du. Skal stash back. Og se. Ja, det kan man ikke engang. Nu skal vi spawn. Der er en, der gad at købe det for 10.000. Så prøver jeg lige for... Jeg fandt også over det. For at prøve for 1.000. Holy shit, nummer 6. Der bliver bytting. Faded one. Jeg tjekker lige hurtigt noget, fordi der var en, der skrev til mig, at jeg skulle. Jeg tjekker lige sådan en YouTube-kanal, der var en, der ville have, jeg tjekker. Hvad var det, han skrev? One with a... Ham her? Jeg fik lige mere obsidian. Kan det være ham her? Too many teamers, one food, PvP's new intro. MSG, hvad hed han? Jeg kan ikke finde ham nu. Okay. MSG X Pro Ender. How did you make the intro? Me and Topman need help with that. SMG'er du ham? Ja, jeg SMG'er ham lige nu. MSG'er ham. Et eller andet. MSG'er, ja. Selvfølgelig. Hvorfor siger jeg SMG? Det var dig, der fik mig til at sige SMG'er. Ja. Jeg ved godt, hvis I ikke ved, hvad det betyder, så betyder det MSG. Ja, præcis. Fra CS. Ja. Jeg tror lige, jeg har fundet en grænne faction her. Ja, det har jeg sgu. Holy shit, mand. Okay. Holy. Hvordan fuck kan de claim så meget? Det er nogle mega mange. Sjov. Wow, det er en person, dude. Og han har claimet så meget. What? Det ser 10 claims eller et eller andet. Nej, det er mere. Vent. Han har claimet 47. Dude, man kan overclaim det her. Han kan ikke være sur. Ej, kan jeg overclaim det? Dude, jeg har lige overclaimet det. Okay, jeg kommer. Ja, du er bare TP. Okay, TP... nej, TPA. Topman eller hvad? Ja. Sådan der. With Blender for free. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvor videoen er. Hey, Tobias. Kommer I hjem og lege med det der i morgen? Hvad? Kommer I hjem og lege med det der videoting i morgen? Ja. Maybe. Det kan godt være, jeg skal ja, selvfølgelig. Hvor det her være, egentlig. Er det her noget af? Hvor langt nede er vi? Lige nu er vi 44, 45, 44 nu. Vent. Derfor. Jeg kan sætte auto-mining til, eller min makro til. Har du makro på? Det vidste jeg faktisk ikke. Jeg har makro.
Men jeg bruger den ikke til min svær. Jeg har bare sådan en autoklikker. Her er Jeg også. fandt et eller andet. Nej, lige meget. Hop Nå, bare videre. er det her nedad? Det ved jeg altså ikke, om det er. Altså, Det kan også du er være, at ikke han oppe. bor langt over jorden, ikke? Det tror jeg ikke. Vent. Det tror jeg Jeg måske. kan se noget lys, dude. Jeg kan se... det er lava, dude. Get the hell up, dude. Nå, det kan godt være. Lige meget. Jeg kan bare se lys. Jeg fik også næsten opad, dude. Og kommer vist bare hen til lavaet igen. Jeg prøver at bygge langt op over jorden. Okay, her er lava. Der er guld, dude. Mm. Gold, dude. Jeg tror aldrig, du kommer til at komme op igen. Jeg har masser, jeg har jo de der 400... Jeg har blokket af. Stone. No, tools. You didn't do this to me. Det er det. You suck. Jeg fandt kul, haha. Det er du bare ikke. Mm. Nu smider jeg lige noget iron armor. Det kan altså godt være, den er langt oppe i luften, hvor vi ikke kan se den. Tror du? Ja, hvis den ikke var dernede. Leaving bad heroes, entering peep. Jeg tror altså, den er oppe. Fuck, jeg dør. Hvordan? Hvis jeg døde, så var det at leve. Jeg får mega Han har godt nok, han har jo sådan... Ham er han sgu da claim abuset. Ja, 36 claims har han mindst lige nu. Jeg tænkte, Det er den her vej, Tobias. Tobias. Ja, jeg er oppe. Jeg tror, jeg ved, hvor det er. Nu skal jeg bare lige... Vi skal ind i midten af hans claims. Vi skal ind i midten af alle hans claims. Den der. Okay, ja. Kom så. Ja. Og nu er jeg på vej ind i midten af alle hans claims. Fordi det må jo være dernede, hvis det er nede. Ikke? Du er på vej væk fra det. Nej, fordi jeg er stadig inde i alle hans claims. Det her, det er mod spawn, dude. Det er det hvide, der er hans claims. Jeg er ikke særlig klog. Dude, jeg fandt det faktisk. Hvor? Det er et kæmpe stort grimt tower. Hvor er det grimt. Hvor er du? Det er helt ude siden af hans claims mod det hvide. Jeg ser mig noget har noget godt. Er det der hans claim? Ja, og der er den sti op, hvor man kan kigge i hans kister. Nothing goodie. Hallo, trolls. Nå. Skal vi bare gå ud på opdagelse, eller hvad? Nå. Jeg ved ikke, jeg synes, vi skulle tage PvP lidt. Jamen, der er bare ingen, der gider PvP, så er det mega lidt. Nå. Det er min. Wow, først nu? Dude, jeg har lige fået et Ja, jeg har set det. Holy shit, dude. Det er fandme godt. Free money, dude. Var der overhovedet noget i hans kiste? Nej. Jeg tror måske, at hans sted er et andet sted. Hvis han har så meget claim. Ja. Tror du ikke også? Jeg har lige fundet en faction, den hedder Super Faction, wow. Wow, 5 power ind og claimet af den. Yes. Au. Jeg er næsten død der. Shit. Hvad skete der? Jeg faldt ned. Free money, dude. Nå. Ja. 1000 for 440 cobblestone, lol. Skal vi ikke hugge alt det her? Obsidian. Det kan du bare. Diamond chestplate, done. Den er ikke enchanted. Wow. Hvem vil bidde på sådan noget? Lige nu hugger jeg lidt af det her obsidian. Troels, hvad er det rarest af en dyr i spillet? Det er hest. Nej, ko.
Altså det sjældneste. Ja, det er ko. Nej. Jo, man kan næsten ikke finde køer mere. Efter den der opdatering, hvor man skal bruge læder. Nej. Eller i sidste Ved du, opdatering. det er Killer Bunny. Nå ja, men Men- den kan man jo ikke Free finde. Farm Dude. Nej, vent. Bedrock. Du kan lige show. Hvad? Jeg er henne ved en free. Jeg er henne ved en farm. Åh, nej, du er da lige ved siden af mig, er du ikke? Nej, jeg... Nej, det er ikke dig! Shit! Hvad? Der render sgu da en rundt med jernting lige foran mig, og jeg troede, det var dig. Wow, dude. Lol. Vent, hvad? Og det er mandsvær. Nå, det er så. Wow, seriøst? Ja, Fuck, han har kun claimet 5, så han kan ikke overslæge. han har mål CP, ham jeg er imod. Er han ikke easy, Andreas? Nej, fordi han Ja. kommer væk. Vores episode er Troels, jeg færdig. skal gå, Nej, vores eller episode jeg er færdig om kommer- 4 minutter. Episoden er Hvad? færdig om 4 minutter. Jeg skulle ud og have... Is, jeg ved det. Nå, men episoden er jo færdig om 4 minutter. Kan du ikke vente så længe tid? Det tror jeg ikke, de andre kan. Altså, prøv. Det er indtil, at der kommer en ind igen. Du skal have dessert. Imens at min mor, hun går og deler kondomer ud. Lækkert. Ja. Ja, hun gør det sgu en gang om måneden mindst. Til alle de unge her. Jeg kan ikke finde ham længere, ham der Gordon. Løb han Nå, fra undskyld. mig. Ja, jeg tror han Du er inde i et speedportal. andet sted. Jeg tror han Du speedportal. er inde i et andet sted. Nå, Okay, jeg skal... ja, episoden er også færdig nu, lad os bare sige det. Den bliver 17 minutter, men det er også okay. Nå. Ja. Men vi ses, gutter, fordi at det her, det var anden episode af Dansk Factions. Og den her Yes. gang, der løb vi jo rundt efter nogle factions. Fandt ikke rigtig så meget, men stadigvæk. Så ja, ses, gutter.